Velkommen. Jeg hedder Jens Overgaard, jeg kommer fra virksomheden Introvision, og det er Jens Søjden fra Opusneo. Sammen leverer vi løsninger inden for social software. Social software er et begreb, man bruger meget i de her år. Det er måske nogle gange lidt svært at forstå, hvad det præcist indeholder. Det bliver brugt i mange forskellige sammenhænge. Og derfor vil vi i dag prøve at fortælle lidt om, hvad vores definition er. For os er det løsninger, der fokuserer på at forbedre virksomhedernes samarbejdsevne og konkurrenceevne. Og det føler vi, man bedst kan illustrere ved at lave et lille tv-køkken. Det vil vi gøre nu. Så Jan, lad os se, hvad skal der egentlig i en løsning omkring social software? Ja, Jens, en social software løsning består som udgangspunkt af standardkomponenter fra IBM. Så derfor så tager vi putter nogle komponenter i, her med for eksempel connections, som vi putter i blenderen. Og vi har et andet standardkomponent af software, der hedder Quicker. Det tager vi også og putter i vores blender. Så har vi SyncTime, som er et udmærket instant messaging produkt. Putter vi også i vores blender. Og så er der jo rigtig mange virksomheder, som kører Notes i dag. Og det skal vi selvfølgelig også bruge i vores løsning. Okay. Så det putter vi i. Derudover så skal vi også have noget viden omkring, hvad er det for nogle mennesker og nogle medarbejdere, vi har i vores virksomhed. Så vi tager selvfølgelig mennesker som en vigtig ingrediens og putter i. Og så er der også en viden om, hvad er det virksomheden er sat til verden for at løse. Så den viden skal vi også have i den her løsning her. Så det putter vi i her også. Det kan jo godt blive en meget tør løsning, hvis man ikke har noget gul farve for det hele til at glide ned med. Så vi tilsætter lidt juice for at give løsningen smag. Lidt integrationsjuice med den gule farve. Ja. Sådan. Jan, har du et låg et eller andet sted, vi kan sætte på? Her. Sådan. Sådan. Så starter vi blenderen, vores social software løsning. Hov, der mangler noget. Ja, det gør der da. Gud ja, vi mangler da nogle standardløsninger, vi kan proppe i. Og der har vi, Introvision har en masse konsulentkompetencer omkring udviklingen af social software løsninger. Den prøver vi der i. Og så har vi vores OnTime Suite, som rigtig mange virksomheder allerede anvender i dag. Den har vi også udviklet en speciel version, så vi kan integrere den ind i vores sociale softwareløsninger. Den skal vi også have i. Hvad Opusneo har I mere at byde på? Ja, vi tilføjer selvfølgelig ekspertkompetencen fra Opusneo, så det putter vi også i. Og hos Opusneo, der har vi et udmærket produkt, der hedder Neo Dashboard, som er en domino-portal. Så den putter vi også i til vores løsning her. Og så tænker jeg, vi skal også have lidt vitaminpiller i. Det er trods alt sjovere at implementere løsninger i virksomheden, der fokuserer på at give virksomheden noget mere energi, end bare at dele hovedpinetabletter ud hele tiden. Så vi hælder lidt vitaminpiller i, og lad os så se, hvordan det blender. Starter blenderen. Og det ser ud som om, at integrationen den foregår fint. Vi kan jo så ikke stå og blende færdig her, men kom på vores stand på Softwaredag den 11. oktober og se, hvordan den social software løsning har blendet færdig. Vi glæder os til at se dig. Vi ses.